Der er mange ting, der skal falde på plads for, at man kan starte op som ferievært, og det kan være svært at finde rundt i lovgivning og regler. Samtidig er det også vigtigt at få synliggjort og markedsført ens feriested. Heldigvis er der hjælp at hente i blandt andet Landsforeningen for Landboturisme, der er et landsdækkende netværk. Vi arbejder for bedre synlighed for de ferieværter. Synlighed over for turisterne, det gør vi gennem vores hjemmesider og pressemeddelelser, kontakt til journalister. Så arbejder vi med turistbranchen, fordi vores ferieværter de syner jo ikke så stor i turistbranchen, så der hjælper vi også hinanden at komme ind i turistbyråerne og over for Visit Danmark. Så arbejder vi med synlighed over for myndighederne. Den enkelte ferievært kan jo ikke påvirke en lovgivning, og det prøver vi så i fællesskab at gøre. Der er planloven, og der er sommerhusloven, der er fødevarelovgivning, så der er mange ting, som berører vores ferieværter. Og så arbejder vi også for nystarter og hjælper dem med at komme godt i gang, så de kan bruge vores erfaring. Og blandt andet netværket er Landsforeningens styrke. Et netværk, hvor der er rigtig mange erfaringer, som de kan udveksle med hinanden. Og så har vi her fra vores sekretariat, så tilbyder vi nogle inspirationsdag, noget efteruddannelse. Vi har regelmæssige regionsmøder i de enkelte områder. Der bliver regelmæssigt sendt nyhedsbreve ud. Og så arbejder vi på produktudvikling. Altså lige nu er vi i gang med at lave en app, så de får endnu bedre synlighed. Og det er alle slags spørgsmål, der stilles, og alle får et svar via Landsforeningens telefonrådgivning. Der er til dels vores egne medlemmer, som har en aktuel situation, som vi kan hjælpe dem lidt med. Men så er der også rigtig mange, som gerne vil starte. Og det er også lidt forskelligt, hvor langt de er i deres proces. Altså der er nogle, som ringer, fordi de bare har en idé og vil høre, hvad man så gør og hvordan man kommer i gang. Og så er der andre, som måske er begyndt med ombygningen og er lidt længere. Og så har vi også den gruppe, som måske har været i gang et stykke tid og vil gerne have mere synlighed og vil ind i et netværk, hvor man også kan møde andre. Så det er alle mulige, som ringer. Og opringningen til os, det er sådan set gratis. Vi hjælper gerne i gang. Hvis vi så skal ud og besøge steder, så er det så efter timebetaling. Men for at være med hos os bagefter i markedsføring og på vores hjemmeside, så skal stedet være godkendt. Og der kommer 2 fra bestyrelsen ud og ser stedet. Og på den måde så får især nye starter, de får altså 2 erfarne ferieværter på besøg, som ser på deres egen situation, på deres egen, altså på omgivelser og hvad de tilbyder, og kan på den måde også yde rigtig god rådgivning. Og rådgivningen spænder vidt. Mange gange så hører jeg dem først, hvor langt de er, og går så ind i deres situation og siger, jamen nogle gange så skal de have nogle henvisning til nogle myndigheder og ved, hvilke godkendelser de skal have på plads. Og andre gange så anbefaler jeg dem at besøge nogle af vores ferieværter for ligesom at få et indtryk af, hvordan man kunne gøre det. Og så er det dem, som er så langt, at de har noget, de lejer ud. Og der er egentlig en af de rigtig gode tips at sige, jamen sov i det ferielejlighed, du gerne vil tilbyde turisterne, fordi så falder du selv over, hvad der måske mangler. Så det er nogle af de tips, vi kan give. Men før man overhovedet kan komme i gang, så er der hele processen omkring tilladelser. Og her har arkitekt Anna-Grete Akkerholm et godt råd. Altså i den indledende proces i forhold til ansøgningerne og til vurdering af bygningerne, der kan man selvfølgelig spørge de lokale bygningsrådgivere, der sidder rundt omkring, og specifikt rådgiver omkring landbrugsbygninger. For der er mange tilladelser, der skal hentes hjem. Så skal man have en zonetilladelse jævnfør planloven for at få lov til at etablere ferielejligheder i overflødiggjorte driftsbygninger. Og den skal søges hos kommunen. Så skal man have en tilladelse fra sommerhusloven, og der skal man ligesom definere, at man ikke har mere end 10 ferielejligheder på sin ejendom. Det er maks det, man må have. Og til sidst så skal man have en byggetilladelse. Byggetilladelsen søges også hos kommunen og kan først gives, når zonetilladelsen den foreligger. Og det er sådan de overordnede ting, man skal have på plads. Der er dog en helt grundlæggende ting, der skal være på plads, inden jagten på tilladelser sættes ind. Ja, man skal sørge for, at den bygningsmasse, man har, den er egnet til det formål, som man gerne vil udnytte det til. Og det er jo vigtigt at få en rådgiver med på banen der, for ligesom at kan se, om konstruktionerne kan bære, og man kan udnytte det til det, man gerne vil. Og så er der en faldgruppe, det er vigtigt at være opmærksom på. Altså noget af det, der tit sker, det er, at man kommer for sent i gang med myndighedsbehandling, fordi man tænker, at det er noget, der hurtigt kan arrangeres. Men det tager faktisk noget tid. Så man skal have grundigt forarbejde. Det inkluderer myndighedsbehandlingen, før man ligesom må gå i gang. Man må selvfølgelig ikke gå i gang med
ændringer af bygningerne, før man har byggetilladelsen. I det hele taget er det en god idé at bruge myndighederne som samarbejdspartnere og informere dem om projektet så hurtigt som muligt. En god dialog kan nemlig føre til små tilpasninger af ens idéer og sikre, at projektet kan komme godt fra start og blive en realitet. På hjemmesiden visitfarmen.dk/film er der samlet links til nyttige hjemmesider, hvor du kan læse mere om lovgivningen og finde kontakter, som er relevante for dit projekt.